troede, vi var borte for altid. Og I var glade. Men det skulle ikke vare ved. For nu vender Flemming og Flemming tilbage. Jeg vil gerne byde jer velkommen til my crib. Som I kan se, så er hovedindgangen her. Det er købt for 3 ostemader og en pølsetang. Det er købt i 2009. Jeg står på helt, jeg har glemt nøglen. Det er så mit køkken, bad, toilet og soveværelse. Altså, hvilken ting herinde har sådan mest betydning for dig, tænker jeg, sådan personligt? Altså... Det må nok være min lænestol og toilet. Som du kan se, så er det her nok det mest værdifulde, jeg har. De har en meget syg historie bag sig. For eksempel, da Gaddafi blev meget vild med dem og ville have dem, det resulterede i et lille knæk her ved benstykket, og så at vi mistede et glas. Det er selvfølgelig ikke helt okay, og det har han undskyldt mange gange for. Ja, pulser. Det er min krib. Ja. Den af for satan med dine naboer og genboer, altså kan I godt sammen? Ja, jeg har en rigtig god nabo, en polak. Han har sit hus her. Han er cykelmekaniker, har han fortalt. Ja. Altså nu ved jeg tilfældigvis, at de her cykler, de er stjålne. Nej, han er cykelmekaniker. Der kommer barevogn med cykler til ham. Han kan lave. Ja. Min danske ven! Pølske pulser i rumpan! Jeg har nye cykler med til dig! Græsromaskine, dansk kvalitet! Vil du købe? Jeg har fundet den ind. Nej, jeg har ikke fundet den blev solgt til mig. Jeg har ikke fundet den. Flemming og Flemming takker jer for at kigge med ind her i vores crib. Polska pulser! Jamen altså, hvilken ting herude er sådan mest betydning for dig? Nu tænker jeg, altså rent værdimæssigt, hvad har du givet mest for? Hvad er mest værd? Der er jo ikke noget, der er noget værd. Ja, dansker mand! Polske pulser i rumpan, ja! Og... Nye cykler! My Crib blev præsenteret af Flemming og Flemming Productions. Pølsegrupper!